Hej. I dag vil jeg fortælle jer lidt om det fænomen, som vi kalder for en Merkur-passage, som var det, vi så den 9. maj i år. Merkur, den inderste planet i solsystemet, har en omløbstid rundt om solen på 88 dage cirka. Det vil sige, at hvis jorden stod stille i forhold til solen, så ville Merkur passe forbi 4 gange. Grunden til, at vi ikke kan se Merkur passere ind foran solen 4 gange om året, er fordi, at Merkurs bane hælder lidt i forhold til jordens bane rundt om solen. Så hvis vi har solen her, og jordens bane, så har Merkur i sin bane rundt om solen en hældning i forhold til jorden, hvor den her vinkel er cirka 7 grader. Det er selvfølgelig meget fortegnet her, for at vi kan se hældningen. Merkur er den mindste planet i solsystemet og har en radius på cirka 2400 km. Det er cirka en tredjedel af jordens radius. Og Merkurs størrelse er faktisk ikke meget, meget større end månen, hvor månens radius er cirka 1700 km. Solen er jo selvfølgelig meget, meget, meget større end Merkur. Så selvom solen er længere væk, vil Merkur stadigvæk kun fylde en meget, meget lille del af skiven på solen, når den passerer ind foran. Faktisk vil Merkur se 180 gange mindre ud end solen. Det her med, at vi har et objekt, der passerer ind foran solen, det ser vi også på andre tidspunkter. Nemlig ved en solformørkelse, hvor månen passerer ind foran solen. Og da månens bane rundt om jorden har en hældning i forhold til jordens bane rundt om solen, har vi et meget lignende system som ved en Merkur-passage. Og det er derfor, at vi ikke ser en solformørkelse ved hver ny måne. Jordens bane rundt om solen udspænder et plan. Det samme gør Merkur i dens bane rundt om solen. De to punkter, hvor Merkurs bane skærer jordens plan, er der, hvor der kan opstå en Merkur-passage. Hvis vi ser det fra en lidt anden vinkel, hvor vi har solen her og jordens bane, så udspænder jordens bane her et plan, hvor Merkurs bane rundt om solen krydser det her plan. Så Merkurs bane, og så hernede under, er den nede under jordens bane. Så det er kun i de her to punkter, at vi kan have Merkur-passage, hvis jorden tilfældigvis også er her. Og det sker i maj og i november. Merkurs bane rundt om solen er noget mere excentrisk end jordens bane rundt om solen. Jordens bane er meget cirkulær, hvor Merkurs bane er noget mere elliptisk formet. Ved en novemberpassage vil Merkur være tættere på solen end ved en majpassage. Og det betyder, at Merkur i sin bane rundt om solen bevæger sig hurtigere ved en novemberpassage, og derfor ser vi ikke majpassage nær så ofte som en novemberpassage. I år trak begivenheden fulde huse på Ole Røhm Observatoriet i Aarhus, hvor studerende og forskere fra Aarhus Universitet var taget ud for at vise og forklare fænomenet, der kunne nydes i det gode vejr. Der var sat et stort antal teleskoper op, så alle kunne få et kig af den lille planet, når den passerede ind foran solen. Det var lidt om, hvad en Merkur-passage er. Tak fordi I så med.